Velkommen til TV-avisen i dette land. I dag er det sket en kidnapping henne i Frankrig. I Paris, Frankrigs hovedstad. Det er Malene Rasmussen. Hun er en 6-årig pige, der blev kidnappet, da hun var på ferie med sin familie. Det vender vi tilbage til. Men indtil videre nu har vi sporten. Wow, i dag får vi besøg af den vaskeægte Cristiano Ronaldo. Her kommer han. Hej Sport TV2 og Greno di Moni di Santo Cristiano Ecco Cristiano Ronaldo. Hvor lang tid har du så spillet fodbold? Diste spille Fusenbollen Anjol Venkone Ja, okay. Men der sport her. Ja. Hvordan er det så at ligge nummer 2 i verden i stedet for 1? Gud, hader du ikke Messi? Yes, I hate him. Det kan jeg godt forstå. Ja, hvor mange kærester har du så haft? 21 girlfriend. Hvordan kan du så være så god til at snakke dansk? Tja, det her vil jeg altid kunne. Jeg må løbe. Hey, du glemte din bold! Hej. Om lidt skal vi tage med en masse andre folk ud og interviewe børn fra Klitmøller Friskole. Vi skal se, hvordan de lever op til hverdagen i Klitmøller. Og eftersom at Klitmøller er Cold Hawaii, altså et meget godt stødsted. Vi slutter af herfra. Der er kommet breaking news med Superbest. Der står her, at Superbest har skiftet navn til Super Næstbedst, fordi de er bedst til at skræmme kunder væk. En god skole? Nej! God lærer? Nej. God kommentar. Hej. Er det en god skole, Klitmøller Friskole? Dårlig. Er det en god lærer? Dårligere. Hej. Hvordan er det blevet Klitmøller Friskole? Jeg hader det. Er det en god lærer? Nej, det har jeg ikke svært. Hej. Børnene på Klitmøller Friskole er vist ikke så glade for at gå på skole. Lad os se, hvordan det går i klassen. Stille! Nej! Hey! Hey, nej! Vi tager! Det skal ikke slappe af lige det der. Børnene på Klitmøller Friskole er vist ikke så kloge. Vi siger tak herfra og går tilbage til studiet. Lige inden vi slutter, skal vi lige til varmet. Hej og velkommen til vejrudsigten. Hernede på, ja, hvad hedder det nu? Fælster. Ja. Her er 500, undskyld, 50 grader. I skyggen. Det er ret sindssygt. Så tager vi her til Ikast, der er 10 minusgrader. Så tager vi til helt hen på Fyn i Tåstrup. Der er 10 grader. Ja, 10 grader. Så tager vi til Helsingør. Ja. Og der er sådan 15 grader. Så tager vi til dernede ved Thisted her, en helt stor by. Der er 30 grader. Så tager vi helt op til København. Lige her. Der er 5 grader. Så tager vi helt hen til Sjælland hernede. Her
grænsen. Og der er Vojens, der er 3 grader. Så tager vi hele vejen her ned til Hornbæk. Der er 20 minusgrader. Ja. Og hernede ved Sorø, hvor ligger det nu? Teknisk fejl! Smøller! Okay. Så tager vi her ned til Færne. Så er vi ved at være færdige. Tak for... Jeg er ligeglad! Hey! Din lille møjo. Nå, tak for i dag. Hej. Og nu, trappen er det har ventet på. Maletrappen. Den kan bruges som en barnestol. Man kan også trykke med den. Har I nu ødelagt den, eller hvad? Gider ikke have det der. Nå. Barnestolen. Den nye XXL Dream & Dream pude. Sov hvor som helst og når som helst. Hvordan går det så med dig, Agnete? Det går vel godt. Så er der kaffe. Helt lækker Ja, der kommer hun nu. kaffe. Og jeg har endda købt en gave til dig. Ej, hvad er det? En lotto-kupon. Tak. Vinder du noget? Nej. Jo. Ja. Ja, jeg har sgu vundet. Sådan. Jeg ringer lige til nogen. Hvem? Hallo? Det er Michael. Hej, chef. Jeg vil bare lige sige, at jeg kommer ikke på arbejde i dag, for jeg gider ikke arbejde med sådan en fed ko som dig. Du fyrer. Nej, for jeg siger op. Hold kæft. Jeg fatter ikke, hvorfor jeg giftede mig med dig. Det gør jeg ikke. Måske på grund af penge eller sådan noget. Men jeg slår op. Og dig. Du er sådan en lille en. Nej, så. Ud fra mit hus. Kig på bagsiden, så. Det var en joke. Så du lærer man sit liv på 2 minutter. Føtex-sang! I Føtex har vi masser af gode tilbud. For eksempel en liter letmælk 1995. Ja, det er rigtigt. Kun 1995. Føtex-sang. Vi gør mere for dig. I Føtex har vi masser af gode tilbud. For eksempel en pakke leverpostej kun 25 kroner. Ja, du hørte rigtigt. 25 kroner. Føtex-sang. Vi gør mere for dig. Føtex, der smadrer rundt, men det smager af lort.